Hej sammen og velkommen til endnu en video på Og i dag der er det simpelthen endnu mere Bubble Gum Simulator Og der er simpelthen kommet en ny opdatering Det er helt vildt fedt Og det er simpelthen der simpelthen er kommet Det er der er kommet et nyt En ny ø vi er kommet op til Og det vil vi jo øh, rigtig gerne op til Men inden vi lige det så er der nemlig også kommet noget andet nyt og jeg tror det har noget at gøre med at der er kommet noget med shiny Jeg tror at de tager ret meget De prøver ret meget at gå sådan efter hvad hedder, Og så, nu står der også hvor mange procent chance What Der er 0,02 oh, det er en lidt procent chance. Ja, der er der sindssygt, der er ikke meget. Men det er åbenbart noget med, at man kan kombinere nogle pets, og så lave dem til nogle shiny. Se, make shiny. Det kan man gøre, når man har... Jeg kan faktisk ikke huske, hvad står der, der står. Det kan man gøre, når man har 10 af de samme pets. Har jeg? Oh, jeg har ikke tid Oh sådan der Make shiny Har jeg lavet noget med shiny? Jeg har lavet noget shiny Okay er den bedre? Nej den er ikke bedre Men Det er da stadig ret sejt Så kan man lave dem shiny Bam Og bam Så kan man lave alle dem her shiny I stedet for Det er jo faktisk en, en hurtig måde At få dem til at være øh, At få dem slettet I stedet for at skulle sådan Ja altså Så det er jo virkelig What okay Så prøv at se hvor mange jeg nu allerede har shiny De er ikke sådan så gode Men altså nu det, Ja det det er rimelig godt, lad os sige det sådan. Så øh, det er da fedt nok, og der er også en chance for, at man kan få dem i shiny her. Så ja, det er da også fedt, og faktisk så kan I se, jeg har jo 8 af de her, så jeg mangler kun to, så kan jeg lave den shiny. Og at, de der, øh, at dem her, der har jeg 3, 6, 9, så mangler jeg kun én, så kan jeg lave de her butterfly ting shiny. Det kunne vi også godt prøve i den her episode. Men i den her episode skal vi jo også op til, prøve at se, der er et eller andet deroppe, og jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg ikke kan op så højt. Er det fordi, bubble gravity, er det fordi, jeg tager det herfra? Jep, det er det, nu kan jeg hoppe ret meget højere Okay, øhm, så lad os egentlig bare prøve at se Om vi kan hoppe op til øh, Op til det næste sted Kan man overhovedet se, det ser det godt nok sat så ud sådan en diamant What, der er langt faktisk Der er ret langt, lad os lige prøve at komme herop Bum, 170.000 Og kan vi komme derop, det kan vi nok ikke Vi kan komme herop Okay, det kommer nok til at tage lang tid, tror jeg Men ved du hvad, det er altså også fint nok det må gerne tage lang tid, fordi hvis det er så lang tid, så er det, hår, eller så er det svært og hårdt at komme op. Og hvis det er svært og hårdt, og vi kommer op, så er vi seje. Ja. Så det må gerne være hårdt. What? Man kan dog nok finde et sted, man kan være. Okay, vi kan ikke nå den der. Vi kan ikke den der. Okay, vi kommer langt ned. Vi kommer længere ned. Åh, oh, vi kommer... Faldt vi, lige? Faldt vi lige væk fra den der? Og så rammer vi heller ikke den der. Vi ramte den her. Okay. Vi kommer... Hele vejen ned igen Så det er selvfølgelig øh, Ja det er selvfølgelig lidt uheldigt Men øh, jeg prøver at se om jeg kan sådan ma Manøvrere mig der hele vejen derop Og prøve at Ja se hvad der er på toppen af den der Fordi at det er åbenbart Altså når man kommer derop Så kan man jo være derop Så er der jo en portal øh, Men jeg har dog kigget dernede Og jeg tror faktisk at jeg har fundet ud af At øh, portalen derop til Den er ikke nede sammen med alle de andre portaler Op til alle de andre steder Det er noget med at du skal gå ind i en af portalerne Og så ind i den portal Er der en portal videre op Så det er sådan Ja, det er, det er lidt det er forvirrende. Please, vi kom derover. Kan vi komme herover? Okay, vi kom herover. Puh, her. Okay. Så tror jeg lige, vi er ved at være der. Det er lige op, Så lad os da bare lige hurtigt hoppe herop. Lad, okay, okay. Sådan der. Send Discovery. Okay, det hedder Send det her. Okay, der er mange. Åh, oh, der er allerede en, der er der. Hop. What? Der er mange penge, vi lige kan få. Så kan jeg lade os da lige hurtigt tage det her af igen. Så man ikke rigtig kan se det. Sådan der. Hvad står der der? Gem. Åh, oh, 5 kroner kan man lave om til en gem. Sejt. Og en billioner max. Okay, lad os lige herover. Hey, det, det er mange måneder siden en, øh, en, en rejsende, eller sådan en, øh, en der er ude på eventyr, har kommet helt herop. Øh, kun de mest erfarne øh, kan komme herop til. Hvem er jeg, spørger du? Jeg er Gem Genie. L øh, hvad hedder det? Ham der har skabt alle gems. Okay. Øh, her for nylig har jeg... Øh, i, I've been quite for okay, han har været fan af coins. Øh, han har haft gems i 10.000 år, og nu vil han ikke have flere gems. Øh, og du ser ud som om du kan bruge nogle gems. Hvad med en deal? Bring mig coins hver 24 time, og så giver jeg dig gems øh, tilbage. Lyder det som en god idé? Øh, ja, det gør det. Ja. Okay. Jeg giver dig 17 millioner gems. Ja, yeah. for alle vores penge. Det vil jeg jo alligevel ikke, fordi 17 millioner gems, det kan vi jo sagtens få, fordi hver gang vi tager den der kiste, det får vi sådan der 30 millioner gems. Og alle de penge har vi altså skaffet over ret lang tid. Dem har jeg ikke helt lyst til at miste lige nu. Det, det tænker jeg faktisk ikke, har lyst til. Så ved du hvad? Der tror jeg lige, må takke nej indtil videre. Det kan være, at næste opdatering, så kan det være, at der ligesom kommer et eller andet, hvor man kan købe ting For gems i stedet for. Og så vil jeg gerne. Men lige nu vil jeg ikke. Og jeg tror faktisk, at prøv at se, hvis, når vi går ned her. Prøv at se, så er, det, så er portalen her. Portalen er ved den her i stedet for ved, hvad hedder det, helt nede, så man skal gå ind i portalen og så gå ind i en ny portal. Så det er den der portal man skal gå ind i, og så er der en portal mere, som man kan gå ind i. Og faktisk har de lavet en ny et nyt game pass, og det er nemlig øh, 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 det er nemlig øh, hvor er den henne? Den kommer lige om lidt, der er mange der. Nej, det er ikke det der. Den her. Jeg kan få jeg kan åbne tre æg ad gangen. Det gør det meget hurtigere, fordi det, de, de, har, de, er meget glade for at pet simulator det, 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 føles meget som pet simulator, det her, men ved du hvad? Det er også fint nok. Så nu vil vi faktisk åbne tre pets ad gangen. Og jeg, nu hvor man kan lave dem shiny, så, øh, så lad os da bare lige hurtigt prøve at åbne en hel masse af de her pets. over, oh, der står R. Der var også der en, der hed R. Jeg kunne trykke E, og så kan jeg trykke R. Og vent, R er det så? R, det er tre pets. Okay, det er tre pets. Det er sejt. Og hvad så skib her? Kan man trykke skip? Hvad mener, hvad mener jeg med skip? Gør den så bare skip? Så gør den hurtigere væk, eller hvad? Det føles ikke som sådan et stort skip. Og hvis jeg nu ikke trykker, så er det der lidt længere tid. Og så hvis jeg trykker, så er det der lidt kortere Det er altså, det er ikke sådan forfærdeligt meget, meget mere, du skipper. Men altså, men det er da fint nok, så jeg tror egentlig faktisk bare, at jeg prøver at bruge alle mine 69 millioner gems her på dem her. Og så kan vi prøve at se, hvad vi har fået bagefter. Så har vi simpelthen åbnet alle Æggene her, og der er faktisk også kommet en ny ting præcis, der står X opened, Så nu kan vi se, hvor mange æg vi har åbnet Det er faktisk ret sejt, og vi har ikke engang åbnet flest, vi har åbnet 213 Og Sofia et eller andet har åbnet 526 Det er ret mange, men lad os egentlig bare tage et kig på, hvad vi har fået Og jeg har øh, jeg har løbende slettet, øh, eller lavet de her øh, Demon Dog og Zombie Cat har jeg lavet om til Shiny Fordi så jeg ligesom havde plads til nye ting men, øh, Og måske også nogle af de her Ja, dem har jeg også lavet om Men jeg har ikke taget, øh, hvad hedder det, rare Eller hvad hedder det, jo rare og epic har jeg slet ikke taget Og så lad os lige prøve at i starten at, at se hvor mange af dem her vi egentlig har fået Vi har fået virkelig mange af dem her Ja, men vi kan ikke bruge dem Men, øh, men vi har fået mange, lad os sige sådan øh, Og så er der dem her Og dem her, okay hvad om, hellbat Og vi har fået to hellbat mere, vi kan faktisk lave dem om Men det burde være lidt dumt, fordi Så mister vi jo alle dem her Men på den anden side Vi kan også prøve evil butterfly, åh oh, den kan vi også lave om Evil Butterfly. Sådan der, nu har vi lavet den om. Lad os også lige lave Nightcrawler om. Og den her om. En mere den her. Sådan er Nu tror jeg, vi har lavet alt om, der kan laves om. Undtagen de her. Okay, hvad så med Evil Butterfly? 330. Og det er rimelig godt. Det er faktisk rimelig godt, det her. Så tænker jeg faktisk bare, at vi lige hurtigt unequipper her. Og equip. Og så kan vi lige se, hvordan den her ser ud. Lad os lige se. Kan man se det? Og oh, hvad? Og oh, den ser faktisk ret ud. Den er sådan en helt, en helt anden farve. Shiny. Jeg tænker, hvis man tager det normale af dem her, ikke? Hvis man tager den helt normale, og lige måske tager en af dem her væk, øhm, og en equip, og så man tager Nightmare Bat på, den der kan man jo uh, lige godt slet. den er, uh, de er lidt irriterende, dem der, bum. Okay, og Tobias, ved du hvad, du kan altså også godt smutte Tobias, jeg er ked af det, men farvel Tobias. Okay, så hvis man kigger, prøv at se. det er sådan de rigtige ser ud, ikke? Nightmare Bat, men så, nej, men Nightmare Bat, Evil Butterfly, undskyld, Undskyld, har jeg øhm... Oh, det her Ja, øh, undskyld mig, øh, der er lige sket en lille misforståelse Øh, det er den her evil butterfly Okay, <clears throat> så sådan her ser den normalt ud Altså, helt sort stort set Og så shiny, så ser den sådan der ud Sådan helt hvid med røde øjne og sådan noget Det er ret sejt faktisk, det er faktisk virkelig sejt Så uh, vi har fået en shiny endnu Vi har fået mange shiny, men vi har fået en god shiny I hvert fald, øh, uh, der Øh, uh, equip, sådan det er simpelthen faktisk, det er rimelig godt ved at sige så, ja, så nu har vi fået, og nu kan man også se procenterne 0,1% 0,0, altså hvad er det for noget 0,01% Lad os lige prøve at gå ned igen, og så se nogle af de andre her Kan man egentlig få epic Kan man få de her i epic for eksempel Eller er der overhovedet nogen der hedder epic Der kun hedder unique rare epic Og der er også en der, og der er 2% chance Så vi kunne jo godt åbne den Bare for Ja bare for at prøve os om vi kunne få den det burde vi egentlig på en måde. Burde vi ikke prøve at åbne? Jeg synes faktisk, vi burde prøve at åbne sådan så, og prøve at få den her. Bare fordi, så har vi en af de der slags. Og så også fordi, det ser sejt ud sådan, at prøv at se. Her, der kan man jo se, at der har vi fået rimelig mange af dem her. Rimelig mange af dem her. Og dem her. Men vi har stort set ikke fået nogen af dem her. Jeg vil gerne sådan prøve at se, om vi kunne få alle af dem her. Jeg ved ikke hvorfor. Det kunne bare... Jeg ved faktisk ikke hvorfor. Det kunne bare være sjovt. Åh, oh jeg ja, har faktisk en god idé. Vi kunne overraske en hel masse af de her folk med at give dem nogle af de her pets, som vi alligevel ikke skal bruge. For eksempel den her Nightcrawler. Prøv at se, hvor meget de gerne ville have den her Nightcrawler. Jeg tror ikke rigtig mange vil gerne have den her shiny Nightcrawler. Det tror jeg. Jeg tror, jeg gør rigtig mange glade, hvis jeg lige hurtigt siger. Okay, sådan der. Hvis jeg nu lige for eksempel tager øhm, ham der. Doge et eller andet. Okay. Øh, Bum. Pending. Kom så. Vil du trade mig? Vil du trade med mig? Jeg har noget rigtig godt til dig. Du må nemlig gerne få en Nightcrawler. Ready Åh, nej nej nej, du skal ikke give noget Nej nah, nej nah, nah, du skal ikke give noget Nej, nah, jeg vil ikke have noget af dit Okay, altså hvis du gerne vil give den, det er fint nok Min er jo alligevel langt bedre end din Så, confirm Er du sikker på? Ja Yes Trace, in price Okay, vi venter på Vi venter på at øh, Jeg ved ikke om vi venter på ham Åh, oh, sådan der Vi fik faktisk et andet pet Vi fik Øh, uh, kitty Ha, <laughs> 4-2-2 Øhm, um, ja yeah. Okay, og så kan vi også give en til Øh, uh, Luca Luca, Luca, pending Kom så, Luca, vil du have en? Send, okay, sådan der Vi kan give en Vi kan give en um, En evil butterfly Nej, den har du også Undskyld, undskyld, jeg, jeg tror det var Du må gerne få den her Den her, og dem her Nej, men dem har han også Nej, så er det ikke sjovt. Han har også alle de der gode nogen. Det skal være en, der ikke har de der gode nogen. Okay, lad os prøve at kigge. Øh, uh, Luca der. Okay, han er også rimelig god. Vi skal ikke tage nogen, der ikke er sådan gode. For eksempel, de her hernede. Senior et eller andet. Øh, uh, Trade. Og så der. Trade. Jeg tror, hun kunne rigtig meget have brug for det. Kom så. Please, bare. Bare. Altså. Du får en rimelig god pets. Jeg tror ikke, at de tænker over, hvad for en... Uh, mulighed, de lige siger nej til her, ved de ikke siger ja. Okay, så lad os prøve at tage Sylle. Bum. Hun må også... Åh, oh, der er kommet en ny en. Nej, hun oh, er oh, livet igen. Okay, og så er der en mere her. Dem. Det er de her tre, som har brug for det. Kom on, altså. Er der virkelig nogen, der gider? Det synes jeg er ret ondt. Eller det er ikke ondt, men altså... I ved ikke, hvad I misser. Nu er jeg lige gået ind i en anden lobby, bare for at se, om der er nogle andre her, der måske gider. Og øh, der tror jeg, at de her hernede, det er også rimelig gode øh, eksempler på. Okay, hvis vi tager flere Flerita, sådan der. Bum, pending. Lad os se, gider du? Come on. Altså, kom nu. Det, det, jeg, jeg garanterer dig, for at du bliver glad. Okay, så er der T4 et eller andet tofu. Og så er der Noah. Der. Og så er der nico Der. Det er dem jeg har lyst til at give til, fordi de her andre, der har så mange gems og penge og sådan noget, de har købe alt selv. Så de her fire her. Kom nu. Hvorfor er der ikke nogen, der gider? Hvorfor er der ikke nogen, der gider? Hvad, hvad har jeg gjort, jer? Ja? Altså, I mister I kan bare trykke nej, hvis I ikke vil. Det er jo ikke fordi... Men, åh, oh, der, der er spurgt en ny. Bokai. Bokai. Hey, Bokai. Nu skal vi lige vende på, at han kommer helt ind, ikke? Bokai. Come on, øh, uh, der, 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 og der Okay, Bokai, hvor er Bokai? oh, Bokai, han er god, han er også god, okay, så gider vi ikke Jeg har fået noget tre mere, som har rimelig dårlige, eller som ikke er så gode herinde Leia, Leia, og, åh, oh, oh, hun gad godt, hun gad godt Hej Leia, hej, uh, du må gerne få en Nightbat Du må få en Crawler, du må få endnu en Nightbat du må få endnu en night Du må få alle nightbatsene Du må også få en, sådan en nightbat Bum De er til dig Let's go! Ready Confirm Ja tak Og oh. Waiting for lejer Trading Okay kom så Sådan Hun er accepteret oh, Og så har vi uh, Hvem har vi mere som ikke uh, Vi har i Et eller andet Erp Et eller andet Sådan der Vil du gerne Og så har vi også Cornelia Bum det tror jeg er dem Åh, oh, hvem gad? Cornelia givet godt Givet godt giv godt Okay, så du må få en butterfly Du må faktisk også godt få en hellbat To hellbat Og nightcrawler Og sådan en der så Skal vi bare ikke tage nogle af dem, som vi ligesom har på os ikke? Det er dem her, vi har på os Og den der har vi på os Åh oh, nej, du skal ikke give Nej, no, nej, no, nej, no, nej, no, nej, no, no. Du skal ikke give din Nej, please tag din væk Okay, men hendes er alligevel mega dårlig, ikke? Så det er også fint nok det er også helt fint, men stadigvæk. Altså, jeg skal ikke give nogen af jer. Okay, lad os lige se. Nu kan vi lige det se. Leila, du skal tage den på, Leila. Jeg kan ikke se dem, jeg har givet dig. Jeg kan ikke se, du har taget dem på. Hvem har vi mere givet? Der. Så nu skal du tage dem på. Så er der nu. Cornelia. Så er det nu. Vent, vi har faktisk fået en hel masse pets, ikke? Kan det være, at de her pets, vi har fået, tæller? Altså, det her det er jo virkelig dårligt, ikke? Men tæller de, som at vi har fået dem? Herfra måske. Men vi gør sådan her Index Nej det tror jeg ikke det gør For de står ikke her nogen steder Så okay man skal have fået dem fra et æg Før de tæller Åh oh, hun har taget dem på Sådan Åh oh, det den ser faktisk ret sejt ud Den der, den der der Den er helt hvid også Sådan Jeg har hjulpet dig Cornelia Og Leila du skal lige Eller Leia Jeg kan til kalde Leila Leia du skal lige øhm... Ja du skal lige øh, Sådan der Tag dem på Leia Nå ja Jeg ved ikke helt Men øh... Okay hvem, hvem mangler mere Hvem mangler mere det gør Ja du, du gad ikke Erup et eller en RP Og hvem mangler Der er ikke rigtig nogen flere der mangler RP Bello Kom så Jeg tror ikke personen gider det er også forståeligt, det er forståeligt. Men i hvert fald så håber jeg simpelthen, at I nød den her video. Hvis I gjorde, må I da mange et like og subscribe til min kanal. Og så er der egentlig noget at sige ind, at vi ses til næste video. Ej.